I relativitetsteorien er der et fænomen, der kaldes for længdeforkortelse. Og længdeforkortelse forklares bedst ved at, illustreres bedst ved at kigge på transformationen mellem x mærke og x. Der er det så, at man kan ud fra den her form omskrive den således, at man kan komme frem til disse to formler. Og det de går ind og beskriver her, det er, hvor det muligt, de går ind og beskriver hvilelængden og vandrelængden. Og hertil der er det, vi får oplyst forskellige ting, blandt andet det her rumskib, der er på vej rundt om jorden, Enterprise, der har sådan en hvilelængde på 45 meter og rejser med en konstant fart. Og det ses så ned fra en operatør på jorden, hvor det har så længden 25 meter, og hvor man så skal beregne skibets fart. Relativistisk masse er et begreb for den masse et objekt har, når det fører forbi ude i rummet. Der er det så, at modparten til det her, det kaldes for hvilemassen, som så er det, man måler for et objekt, når det er stillestående, men når det er i bevægelse, kaldes det for et relativistisk masse, når man måler det. Og det kan så beregnes ud fra denne form. Hvis man også kigger yderligere ind på det her, der er det, at det også er med til at forklare, hvorfor det ikke er muligt helt at opnå et lysets hastighed. Fordi at for at kunne opnå det, vil det kræve, at man har en uendelig stor relativistisk masse, og derfor vil man ikke kunne se det i vores synspunkt, og der vil også vil det ikke være muligt, eftersom at det har en hvilemasse. Det er også derfor, at det er muligt for fotoner at opnå lysets hastighed, simpelthen fordi, at de ikke har lysets hastighed, de ikke har nogen hvilemasse. Vi har før lært en formel for kinetisk energi, der hedder E kinetisk er lig med en halv gange massen gange hastigheden i anden. Men når man har med partikler at gøre, der bevæger sig med lysets hastighed eller næsten lysets hastighed, så fungerer den her ikke mere. Og derfor så er der Einsteins formel, som er E kinetisk, som er lig med massen gange lysets hastighed i anden. Men det er meget sjældent, at vi har med partikler at gøre, der virkelig bevæger sig med lysets hastighed. Langt de fleste, de kommer til at arbejde med, bevæger sig kun med næsten lysets hastighed. Og derfor så skal vi have omskrevet den her formel en lille smule. Det gør vi ved, at vi siger, at den kinetiske energi er lig med energien, der er relativistisk, minus den energi, som der er ved hvile. Så kan vi sige, at der er mc i anden for den relativistiske energi, og mc i anden for hvileenergien. Og dermed så kan vi skrive, at E kinetisk er lig med massen, der er relativistisk, gange lysets hastighed i anden, minus massen i hvile, gange lysets hastighed i anden. Vi
vi har fra tidligere, at m-gang er, eller massen, når den er relativistisk, den er lige med massen i hvile over kvadratroden af 1 minus hastigheden i anden over lysets hastighed i anden. Den her den kan vi så sætte ind herop, så vi får formlen E kinetisk lige med massen ved hvile over kvadratroden af 1 minus hastigheden i anden over lysets hastighed i anden gange lysets hastighed i anden minus massen ved hvile gange lysets hastighed i anden. Det vi så kan gøre for at reducere den her en lille smule, det er, at vi kan trække den her masse ved hvile, den kan vi trække ned, sådan at der kommer til at stå E kinetisk er lige med 1 over kvadratroden af 1 minus hastigheden i anden over lysets hastighed i anden gange massen i hvile gange c i anden minus massen i hvile gange c i anden. Da hvilemassen gange lysets hastighed i anden står i begge de to led, vi har, så kan vi sætte dem uden for parentes. Og derfor så kan vi sige, at E kinetisk er lige med massen ved hvile gange c i anden parentes 1 over kvadratroden af 1 minus hastigheden i anden over lysets hastighed i anden minus 1. Og den her den kan vi så bruge i en opgave, hvor vi kan sige, at vi har et rumskib, og det her rumskib det har en masse på 19.000 kilo. Og så har det en hastighed på 99,8% af lysets hastighed. Så kan vi indsætte alle de her tal i den her formel, så vi finder ud af, at E kinetisk er lige med 19.000 kilo gange lysets hastighed i anden. Det er så 300.000 km i sekundet, som skal ganges med 3,6 for at få det i meter per sekund. Og det er så i anden. Og så har vi så parentesen, som er 1 over kvadratroden af 1 minus hastigheden, som jo så var 99,8% af lysets hastighed, og er derfor 300.000 gange 3,6 gange 0,998 for at få det op i procent. Og det er jo så i anden. Det er lige det her. Det er meter per sekund. Jeps. Og det skal så divideres med lysets hastighed, som vi fandt her, som jo så også er 300.000 gange 3,6 meter per sekund i anden. Og når man regner det her ud, så finder man ud af, at den kinetiske energi
17. jul. Så det er den måde, man regner eller energien i et objekt, der næsten bevæger sig med lysets hastighed. Når man taler om relativitetsteorien, kan man ikke komme lige så hurtigt op i hastighed, som lyset kan, lige meget om man så har to hastigheder, der er meget tæt på hinanden, og tæt på lysets hastighed. Til det at regne sådan to hastigheder sammen, da det ikke fungerer helt som normalt, og når man skal sammenligne med lysets hastighed, har man lavet en formel til man laver en formel til, når man skal finde den samlede hastighed, når man har to hastigheder, og man skal sammenligne det med lysets hastighed. Den formel hedder, hvilket er samlet hastighed for to hastigheder fart, når to forskellige objekter, og v plus w, hvilket er to forskellige hastigheder, hastighed 1 og 2, og så med hastighed 1 og 2, der skal man først plus dem sammen, og så skal de divideres med 1 plus hastighed 1 og 2 ganget sammen, så over lysets hastighed i anden. På den her måde kan man sådan set se, at selv hvis de to hastigheder de er meget tæt på lysets hastighed, da det ikke er muligt at komme over lysets hastighed, så vil det aldrig sådan blive helt præcis lysets hastighed. Verdensrum det er jo uendelig stort. Det gør, at det er svært at rejse meget store afstande. Og den teknologi, vi har i dag, så er det egentlig ikke meget mere muligt end bare at rejse mellem i vores solsystem. Det er selvfølgelig trist. Men en måde, man kan ændre lidt på det, det er, hvis man for eksempel ændrer ens hastighed til at accelerere op mod lysets hastighed, så begynder man selv at bevæge sig langsommere og langsommere i forhold til inde på jorden. Det vil sige, at vi tager et ur som det her, så vil viserne bevæge sig meget, meget langsomt og nærmest ud som de står stille. Hvis man så man stod på jorden og så på et rumskib, der bevægede sig med en lysets hastighed. Og det lyder selvfølgelig mærkeligt, at jo hurtigere man bevæger sig, jo langsommere, jo mere står man stille. Men sådan er det. Men det gør det også muligt at tidsrejse. Fordi hvis vi siger sådan her, når tiden går langsommere, så betyder alt inde i sig selv går langsommere. Også partikler og atomer og sådan noget, og molekyler. De typer ældes også langsommere. Og man føler sig ikke det længere. Hvis man f.eks. rejser 100 lysår ud i tiden, og det er gået 10 år med det, så er man så blevet 10 år ældre, mens folk tilbage på jorden, de er blevet 100 år. Hvis man så rejser tilbage igen, så er det så gået 20 år, og der er folk tilbage på jorden. De vil føle, at der er gået 200 år. Ja, de vil så være døde, men dem der er kommet på ens afrejse vil være gået 200 år. Og på den måde har man egentlig rejst i tiden, uden at rigtig have gjort det. Det man har gjort, man bare bevæget sig så langsomt, at man ikke rigtig har ældes. Godt.